Hej og velkommen til Totally Retarded Bros. Vi er i gang med at lave vores Let's Play på Shaia, hvor vi bare prøver at få en i lidt høj level og bare sådan gå frem og tilbage. Og jeg er pigen på grund af, at jeg godt vil have noget godt at se på, og det samme med Megan. Hende der er Ace, eller ham der er Ace. Ja. Jeg er hende der, eller ham der. Ham der, Jeg ja. er en blanding, åbenbart. Ja, du er fucking shemale, du. Nå. Okay, lad os skride og dræbe noget. Ja. Mama, lige for at forklare dem, der ikke kender Shia. Det er jo en walkthrough, det her, ikke også? Ja. Så, altså det man som regel starter med, du trykker i, ikke også? Så kommer du ind i din inventory. Så har du en package. Jeg tror det er level 1, er det ikke det? Jo, level 1, og så er level 7, så Ja. level 14, så level 20, så level... Nej, så... Hør. 1, level 7, level... Ja, vi kommer til det. Nej, så har I en package. I højreklikker på package, får noget tøj, en hest, en stav og en XP-sten. Når du så gør det, så plejer man at trykke K. Der har du dine skills. Ja. Hvad? Ingen. Nej, okay. Og det er så dine skill points, det der. Og når du så leveler, tager du dine stats ind. Trykker du derfor på dine stats ind. Og det er flot. Hvad skal jeg putte i? Wreck og Wish? Ja, det gør du bare. Jeg tager 3, 4. Jeg tager, ja, det tror jeg, så jeg gør. Eller jeg er UM. Det er Så tager du sgu da heller ikke 3, 4. 3, 6. Gør jeg også. Jodhus, mand. Chill, mand. Yes, sådan der. Hjælp mig med at dræbe noget lort forældre. Jeg vil hellere heal dig. Jeg vil hellere bare stå og chill og så heal dig. Jeg har ikke brug for hele forældre. Nej, det kan jeg godt se. Må se. Pause. Ja. Der var en, der manglede 17 der, var. Jeg var fucking nede lige nu, var. Okay, on range det er sådan, ligesom en rogue people, eller ligesom i rift, det kan være en, ja, det er bare sådan en hurtig attack damage ting, ja. Megan. Altså, oh fuck. Wrong button. Die, motherfucker. Dræber meget hurtigt mig. Ja, jeg gør. Det er fordi, jeg har skills. Okay. Jeg har også skills nu. Ej. Til bror. Jeg må sige, at jeg har skills. Ha, KS, bitch. Det er på samme team. Vi er på samme team, jeg kan tror det ikke. Nej. Die, you motherfucker. Oh shit. Hey, du skal ikke KS, din fucking lort, mand. Kommer du bare rage på ham?